Hej så alle sammen, velkommen til en lidt anderledes video. En video, som I jo nok godt kan fornemme er optaget for noget tid siden, fordi i dag der har vi nemlig den 25. juli. Hvornår den her video kommer ud, det ved jeg ikke. Det bliver en af vintervideoerne, men lige præcis hvilken onsdag den kommer ud, det må vi lige se til. Det kommer an på nok, hvordan projektet går. Fordi det her bliver et længerevarigt projekt, fordi at den video, der i haven med Kim, hvor at jeg fortalte om, hvad der var sket i havens historie, den kom ud for en uge siden, for mig i hvert fald, altså som jeg står her nu. Og på det tidspunkt, der siger jeg jo, at det kunne være, man skulle gå ind og jonglere det igen, og sådan noget, for at se, hvad det kan blive til. Og det er plus en idé, som jeg har fået fra streameren og youtuberen Akke. Så tænkte jeg, at jeg kunne give det her et halvt år, 4 måneder, alt efter hvor lang tid jeg lige tænker, det kommer til at tage, for at igen blive bedre til jonglering. Det betyder ikke, at I skal være med hver gang jeg skal ud og prøve at jonglere, men meningen er, at jeg skal ud og prøve at jonglere gerne en gang om dagen. Det kommer nok ikke til at ske, men sådan forholdsvis tit, sådan 4-5 gange om, eller ja, 4 gange om ugen, det tænker jeg i hvert fald, det er et mål, jeg rigtig gerne vil nå. Og så kan vi så se, hvordan jeg kan nå. Dengang jeg var god til det, ikke god, men dengang jeg personligt var bedst til det, der kunne jeg nå 20, så jeg tænker umiddelbart, at 20, det vil være minimums målet. 40 vil være fantastisk. Og det helt ekstreme, uopnåelige mål, det kunne være 100. Ja, der kommer vi ikke op. Hvis bare jeg kan komme op på 20, så er jeg godt tilfreds igen. Så det må vi se, om vi kan. Så det her det er startskuddet til den her video. Så må vi lige se, hvor mange vi lige kan starte med at tage det. Så nu kan tage 20 nu, så er vi godt nok... det kan jeg ikke. Jeg skal have lige mine sko. De har det heller ikke så godt. Det er nemlig de sko, jeg plejede at gøre det med i gamle dage. Og nej, jeg er ikke noget stort fodboldtalent. Så det her det er udelukkende for sjov og spas. Og hvis det her projekt det så ikke ender med at lykkes, jamen så er det så bare sådan, det er. Så har vi trods alt fået en form for video ud af det. Det kan godt være, at jeg skal have en ny bold, fordi jeg har lige pumpet den. Boldpumpen ligger bagved, men den er allerede ved at være flad igen. Men nu ser vi lige, hvordan det går. Det var da 9. Men som jeg nok godt kan fornemme, så har jeg jo ikke den store kontrol over bolden. Og det har altid været mit problem. Det man ser briser af dem der, de står og laver, hvor de står sådan. Det har jeg aldrig kunnet. Men det kan være, vi når her til. På et eller andet tidspunkt. Ej, 9 igen, tror jeg. Men det var i hvert fald startskuddet på den her video den 25. juli. Så tænker jeg, hvis jeg husker det, og hvis jeg ikke finder på optaget før, så skal jeg ud og optage igen den 25. august. Så må vi se, hvor meget bedre jeg eventuelt er blevet til det der. Og hvor meget af det her udstyr vi har, fordi det er altså ikke godt det her. Jeg har lige pumpet den, og nu er den flad igen. Det duer ikke. Så er der gået en måned, og jeg har skiftet Select-bolden, der var punkteret ud med min gamle Champions League-bold. Den har altså lagt til pynt, så den er sådan blevet brugt, men det gør den så nu. Hvordan er det så gået med det her jongleringsværk? Det er, ja. Jeg har slet ikke været ude de der 4 gange om ugen, som jeg håbede på. Det er nærmere blevet til 1-2 gange. Derfor så ved jeg heller ikke, hvor meget fremskridt der lige er kommet. Jeg har været oppe på at tage 20. Går på 23 gange. Det sætter jeg mig som mål. Det skulle jeg simpelthen. En enkelt gang har jeg været oppe på 30. Så der er der håb. Men at komme længere op end det ved jeg ikke. Ja, det må vi se.
Det der så er, det er til at starte med, så har jeg faktisk stået hernede, ja det ved I godt, nede foran muren, hvor jeg har sådan et stykke fliser at stå på og jonglere. Men de sidste par dage, der er jeg rykket herop. Det her det er tredje gang i dag, tredje gang i træk, jeg er ude og jonglere. Så nu må vi se. Det fede ville jo være, hvis jeg kunne tage 20 allerede i dag, men det er det der. Når man bliver filmet og alt det der, så er det ikke sikkert, at man kan. Men vi ser lige på det, og så ses vi ellers bare igen om en måned, og så må vi se, hvad det kan blive til der. Var det held? Det var det. Hvor mange tog jeg? Det kunne jeg ikke lige, men jeg tror jeg blev over 20. Men var der kontrol over det? Nej, og det er jo det, jeg rigtig gerne vil have, der kommer. Men ja. Det var det, jeg optog her den 25. august. Vi må se, hvordan det ser ud den 25. september. Så er det blevet statustid igen. Det er den 26. september i dag. Jeg skulle arbejde i går den 25. så derfor så kunne jeg ikke lige holde med, at det blev den 25. Så i dag så er det den 26. Men jeg tænker, at den 25. det er skæringspunktet sådan helst nu. Så det vil så sige, at den her, nu kan jeg begynde at regne ud, at den her videoserie, der stopper jeg med at optage den 25. december. Så det er jo sådan set egentlig ret så hyggeligt. Den seneste måned, den er gået lidt op og ned. Jeg havde en rigtig god periode, hvor jeg fik jongleret rigtig meget. Det vil så faktisk sige, at for første gang nogensinde, så kom jeg op over 50. Det er dog ikke noget, jeg kan gøre hele tiden. Så derfor lige pt. Og det er også målet for den her video. Der skal jeg gerne op på 30. Det skal jeg. Men jeg har ikke så meget tid at optage i, så jeg ved ikke, om vi når at få det med. Men så må jeg jo lige fikse fakseri og lave det, sådan, så vi er sikre på at komme op over 30. Men lad os se, hvad vi kan. ...50... Nej, 52... Ja. Der kan I se, at jeg bliver bedre. Det har jeg ikke lige regnet med, at jeg kunne. Men ja. Det var statusrapporten for september. Vi ses om en måneds tid, altså i oktober.
Så er det blevet den 25. igen, og det er helt præcis blevet den 25. Oktober. Det har været en ret blandet måned for mit lille projekt her, fordi at lad os bare sige det sådan, jeg har ødelagt 2 par sko i løbet af den her måned. Det tror jeg faktisk, og det sidste er også måske ved at, jeg ved ikke hvor lang tid der går. Jeg har et par sko mere ud over dem jeg bruger til daglig, dem bruger jeg ikke, når man tænker på hvor galt det er gået med dem her. Jeg har et par sko tilbage, så det er dem der kan ødelægge det. Fordi hvis ikke når jeg så har ødelagt det par sko, så stopper projektet, så må vi se om jeg når hele vejen til den 25. december. Men i hvert fald, jeg har kørt det sådan, at det tidligere par sko jeg brugte, de var ikke særlig gode. Så det var sådan lidt kajtet, men så efter jeg så begyndte at bruge dem her, det er altså en gamle sko, skal jeg lige sige. Efter jeg begyndte at bruge dem her, så er jeg faktisk kommet op sådan, så at jeg har kørt og taget 40 som mål, og så har jeg faktisk egentlig kørt, eller taget 30, 20-30 sådan, så nemt. Så det vil så sige, at vi er godt på vej. Det højeste jeg har op på, det er lige i slutningen af 60'erne. En enkelt gang eller 2, så jeg tvivler på, at i løbet af de 2 sidste måneder, der er tilbage af det her projekt, kan nå op på det. Sådan på video. Så målet på video, det er at kunne gøre det, eller kunne lave 50. Det kunne jeg så allerede sidste gang. Men ja, vi må se, hvad det lige ender med. Men det er i hvert fald, jeg tror måske, vi har ramt toppen af kurven, og så bliver det ligesom ikke rigtig bedre fra nu af. Men nu prøver vi at se, hvordan det går. Målet i dag, jeg ved godt, jeg lavede 50 sidste gang, men der skulle jeg jo bare have lavet 30. Så målet i dag, det er, at jeg skal lave 40 på video. Så må vi se, hvor lang tid det lige kommer til at tage. Som I kan se, så er der blade. Det er sådan set egentlig ret godt, fordi så 7-13, så render jeg ikke rundt og fedter rundt i mudder og sådan noget og kommer og glider i det. Bladene indtil videre har virket sådan relativt godt til det her projekt. Så ja. Det var det nu, jeg se om jeg kan lave 40, så må vi så se om jeg kommer til at klippe det her. Det kan godt være, at jeg kommer til at klippe, men bare roligt. Jeg skal nok skrive, hvad for et forsøg det var, fordi det bliver højst sandsynligt ikke første forsøg. Og hvis det gør, så kan I jo se det, fordi så kommer jeg ikke til at klippe. Det er jo ret nemt at se, når folk de klipper. Altså, det var så første forsøg. 8. forsøg, og indtil videre, der har jeg været op over 30 på 3 af dem. Så det kan jeg sagtens. Det er lige det der, når jeg kommer op på 40, som er dagens mål. Så der var den. Det tog noget tid. Men ja. Vi ses om en måned sådan videomæssigt. Eller i den her video, så må vi se. Om jeg så kan komme op på 50. Nu har det jo knebet lidt i dag, men jeg kommer op på 40, så igen. Jeg skal kurven op på arbejde, så tror jeg måske den er enten gået stille eller begyndt at gå nedad. Vi må se om der sker mirakler. Der kommer lige sådan en utidig statusopdatering her den 7. november må det være. For første gang nogensinde har jeg været over 100 simuleringer. Jeg fik det ikke på video, så jeg kan ikke bevise det. Men tro mig, jeg har det her inde i min... Fordi det var en helt vild oplevelse. Problemet er bare, at nu bliver det næste. Nu må vi så se, men i hvert fald i løbet af december,
der skal jeg så se, om jeg kan få det op og få filmet en video til jer, hvor jeg tager 100, men det kan jeg så ikke love. Men det her moment, det vil for evigt være i min hukommelse, fordi det havde jeg godt nok aldrig nogensinde troet, jeg skulle. Lige pt. Så kører jeg med, at jeg skal op over 50 3 gange om dagen. Den bliver nok sat op til, jeg skal op over 50 5 gange i løbet af næste uge. Men ja, så derfor så er det helt vildt at komme op på 100. Så vi krydser fingre for jer på et eller andet. Jamen, jeg må næsten begynde at stille kameraet op og så bare filme alt. Altså, jeg håber bare på, at jeg kan få den. Jeg kan vise jer, at jeg er 200, men ellers altså. Op over 50 i videorelateret, det er jo også fint nok. Men hold op, hvor er det vildt. Mine damer og herrer, det jeg lige har set, det var dagen derpå. Det er simpelthen den 7. november i dag, og der fik vi sådan set egentlig afsluttet hele projektet med at sige, jeg kunne nå 100. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det havde jeg ikke. Jo, jeg gjorde det i går, så begyndte jeg, og så indse, at det kan jeg godt. Men jeg tænker ikke, der er nogen grund til, at jeg bliver ved. Fordi jeg har faktisk fundet på et andet projekt også, som jeg så kan gå i gang med, og så måske lave en video med det. Der kommer ud senere på vinteren, altså det vil sige til marts. Det er jo så ikke vinter, men senere i off-season er jeg her med Kim. Men jeg startede for ingenting. Sagde, at jeg maksimalt havde taget 20 i løbet af mit liv, også selvom dengang jeg spillede meget fodbold herude. Og nu står vi så her, hvor jeg har lavet 100 jongleringer for anden dag i træk. Fuldstændig vanvittigt, og det havde jeg overhovedet ikke haft. Jeg havde ingen idé om det, og man kan også se på, altså på starten af det her projekt, hvor meget jeg trods alt har udviklet mig. Altså, jeg løber ikke så meget rundt, det ved jeg godt, det gjorde jeg lige her, men 100, det er altså også noget andet, men altså, jeg løber trods alt ikke så meget rundt, som jeg gjorde i starten. Så det var det ultimative mål. Jeg ved godt, jeg kunne godt blive ved til 200 og alt det her, men er der nogen grund til det? Nej, det er der ikke. Nu har jeg ligesom vist, at jeg kan det her, og har nået mit eget mål, så derfor så er det også svært at blive ved. For så er jeg heller i gang med det andet projekt, som også kunne være lidt sjovt. Men hvad det er, det må I jo lige se til marts. Jeg filmer processen. Jeg kan ikke, det har jeg meget svært ved at se, om det overhovedet kan lade sig gøre, men vi prøver i hvert fald. Fordi jeg troede heller ikke, det her kunne lade sig gøre. Så jeg filmer processen. Jeg filmer ligesom det, jeg har gang i, og så må vi se, hvordan det ender. Men ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg har set med i den her video. Tusind tak, fordi at I dermed har fulgt med i min lille selvudviklingsproces. Og så håber jeg naturligvis, I vil se med næste gang, der kommer en video på kanalen. Men indtil da, der må I have det som tid. Fantastisk. Hej hej.